og de folk, der er inviteret på Københavns Rådhus i dag, er altså en god blanding af Jonas Vingårds forældre og familie. Så er der jo en hel del af det officielle Danmark til stede også, og så en stor del af Cykel Danmark, altså Danmarks Cykel Unions bestyrelse, distriktsformænd og så videre. Så det er en stor skare, som er blevet inviteret indenfor til rådhuspandekager og den her hyldest. Ole Ritter. Det er Ole Ritter, selv den tidligere gamle mester. Ja, så er vi nået til den mere officielle del af arrangementet. Kære sammen, hvor er det fantastisk, at vi står her igen. Kære kollegaer og repræsentanter for Cykel Danmark, kære ryttere, kære familier, og ikke sidst, men ikke mindst, kære Jonas. Hjertelig velkommen tilbage til Københavns Rådhus. Store præstationer, de fortjener store fejringer og store ord. De største, de ord, der indrammer turen bedst, dem har jeg måttet låne fra en anden side. Af jeres slovenske kollega, Mateo Mohoric, efter 19. etape, som han vandt med en dækbredde foran Kasper Askren, sagde han med grødkvæls stemme: "Denne sejr betyder meget, fordi det er hårdt og grusomt at være professionel cykelrytter. Du offrer alt, dit liv, din familie, for at blive klar til løbet. Efter et par dage indser du, at alle er så utroligt stærke, at det er svært bare at følge med på hjul. Forleden på Col de la Loz var jeg tom, færdig. Nogle gange kæmper man så meget, at man tror, at man ikke hører til i turen. Men man skal indse, at alle kæmper. Det var grusomt at følge med i det afgørende angreb, da Kasper han kørte i dag. Han var så utrolig stærk. På en eller anden måde fandt jeg den mentale styrke til at følge ham, og jeg var vidst, at jeg var nødt til at køre uselvisk for at kunne fastholde udbruddet. Kasper vandt etappen i går, og så har han viljen og beslutsomheden til at gøre det hele én gang til. Jeg føler næsten, at jeg bedrager alle andre ved at vinde. Jeg ville ønske, at alle ryttere kunne vinde en etape sejr. Mohoric Tour er ikke bare et billede af Tour de France, men også af selve livet. Som tilskuere er vi dybt, dybt taknemmelige for, at I ofre, at I bringer så mange ofre til bordet for at nå jeres mål. Jonas, vi har lært at kende dig som en mand af få ord. I politik, der bliver vi målt på, om der er sammenhæng mellem det, vi siger og det, vi gør. Du vil være en fremragende politiker. Du fortalte os, at du havde en plan og var der, hvor du skulle være. Og det var du. Især med din fænomenale enkeltstart og dagen efter på Col de la Loz, hvor ikke bare Mohoric var færdig, men også Pogacar. Ved kommentator bliver Nygaards fine ord: "Selv de stærkeste bliver svage en dag. Tiden løb, men den stod også stille." Pogacar sagde selv det mere direkte på løbsradioen: "Jeg er væk. Jeg er død." Der vil blive skrevet bøger om jeres smukke, respektfulde og brutale duel. Lørdag aften, der skrev jeg en sms til Tour de France-direktør Christian Prudhomme. At han bare skal sige til, hvornår turen den skal komme hjem igen til København og til Danmark. Vi er klar. For vores rytter har jo sat sig så markant på løbet. Din holdkammerat Wout van Aert løftede kasketten i dyb respekt efter din tidskørsel, Jonas. Jeg synes, vi i dag skal løfte kasketten for alle danske ryttere og for de tusindvis af frivillige ildsjæle i det danske foreningsliv, som skaber meningsfulde fællesskaber for vores børn og unge. Uden jer, ingen turvinder.
danske turryttere har vist, hvorfor vi skal have et nyt World Tour løb til Danmark med start i Roskilde og mål i København. Det vil styrke Danmark som cykelland og København som verdens førende cykelby. Vi skal fortsat inspirere resten af verden til at opprioritere cyklisme. Det er godt for vores sundhed, ren luft i vores byer. Det er bæredygtigt, og så er det en knaldhamrende spændende sport at følge med i, også fra sidelinjen. Kære ryttere, tak for en historisk og magisk tur. Vi har brug for at se, at selv de største drømme kan blive til virkelighed, uanset om man er fra Thy, fra Tølløse eller Kolding, selvom man er født i et land uden høje bjerge. Og med de ord vil jeg bare sige endnu en gang tillykke, Jonas Vingegaard, anden gang turvinder af Tour de France. Og med de ord vil jeg give ordet også til statsminister Mette Frederiksen.